har jo kun et svar. Ja, det må, hvis jeg siger fornavn, så siger jeg efternavn. Det kan vi godt. Kevin? Mensa. Ja. Hvad er det han gør? Nej, men altså, han spiser jo uendelig langsomt, og men alligevel sådan formår han at spise 3-4 portioner, inden næste træning starter. Det er et mirakel, at han når at blive færdig. Ja, det er store portioner, det er kæmpe portioner, han er, det er helt voldsomt. Han har også godt bygget. Han skal have lidt ind. Ja, det skal han. Smasker helt vildt, ja. Og det er til at blive sindssygt, at han skal spise så meget. Ja, han er faktisk direkte sådan uschammerende at se på, når han spiser. Ja. Det er jo utroligt, at han har sammen med sin kæreste så længe egentlig. Ja, det kunne man få spat af det. Ja, det tror jeg. Jeg tror, de spiser hver sit rum. Ja, det må de godt. Ja, det tror jeg. Satan. Ej, det er klart, Kevin Mensa. Ja. Good. Men ja, man er også bøjlig til at sige Kevin Mensa igen. Jo. Nej, jeg synes også, Thorsten han brillerede lidt med de der gummistøvler i går, som ligner fra, hvad er det, hun hedder, hende fra Bamse og Kylling, hende der. Luna. Luna i telt. Ja, Luna. Det vil sige, den var heller ikke helt, Nej. Det var sgu heller ikke helt god. Nej. Normalt så synes jeg faktisk, at alle har sådan en okay stil. Når folk gider at gøre noget af det, så ser det godt okay ud. Med, ja. Ja, så ligger vi på et højt niveau, ja. Synes jeg. Men jo, Thorsen med de gummistøvle der. Det kunne godt være en kandidat. Det var lidt dårligt timer, ikke? Ja, det var det. Jeg er lige inde i dag. Ja. Så det må være Thorsen. Ja, vi ligger generelt, må vi sige, vi ligger højt. Ja, faktisk, I Superligaen vil jeg også tro, vi er en trup, der ligger højt. Ja, det tror jeg helt bestemt. På mode og udseendsmæssigt. Ja, meget højt på niveau. Det tror jeg, vi gør. Ja, rigtig højt på niveau. Det tror jeg. Ja. OB, der var det jo helt forfærdeligt, altså. Men, men det tager vi en anden dag. Ja, endnu en gang, der må vi, det popper op hos mig med Kevin Mensa. Ja, det gør det nemlig efter hans fantomkamp der mod Vestjylland, der er det jo stedet helt til værs, ikke? Man har ikke gået om ned, og han tror fandme, at han styrer hele byen. Ja, men han har altid været en donna, ikke? Og så efter han scorede lidt, så blev han også prima. Så ja, det giver han godt nok. Det må være en prima donna. Ja, han er flot fyr og så videre, men han skal måske lige lidt ned. Ja, han er godt af at blive pillet lidt ned i gang. Ja, det tror jeg. Det har han. Det tror jeg. Ja. Primadonna, altså nu var vi lige i København, der synes jeg også, der var nogle andre, der var godt kørende. Jeg så en Mikkel Rask der var flyvende i jakkesæt. Der var han i hvert fald en primadonna uden lige. Ja, for søren da. Så han kan måske også godt være med ind. Han ligner lidt en ung Jan Fog, synes jeg. Ja, det gjorde han. Det er en rigtig god sammenligning, synes jeg. Ja, meget god sammenligning. Så det må være en lidt blandet pulje mellem de to. Trukkenknør og det er Jeff Mensa. Hvorfor synes du det? Han lever i cyberspace. Ja, jeg har godt nok... Ja. Jo, men det er du ret i. Men er man nødvendigvis sådan der? Altså, det er jo lidt... Nej, det er rigtigt. Men han er meget med computer og computerspil og... Ja. Det er lidt nørdet. Ja, det er det. Ja, det er det. Men nu har vi så også et hold, hvor der ikke er særlig mange nørder på, synes jeg. Ja, det er rigtigt. Igen, vi ser godt ud alle sammen og god stil og så videre. Hvad siger du til, Luren? Hvad siger du til ham? Til Luren? Ja. Oh ja. Det kunne faktisk godt være en kandidat. Ja, det er en nørd uden lige. Det tror jeg. Jamen, den er måske næsten bedre. Det er Christoffer Pallesen, så. Christoffer Pallesen, ja. Christoffer han er kræftet med... Hvad er det, der gør det? Det er en nørd uden lige. Jamen altså... Jamen, det er nogle af de ting, han ved, og sådan den måde, han sidder og kigger på nogle gange. Det er meget... Rigtig gammel far. Rigtig gammel far. Hver gang man sådan ligesom har noget at sige, du ved, så sidder han lige sådan og beluger ind. Er det rigtigt? Er det ikke rigtigt? Ja. Og hvis det så er ikke rigtigt, det man har gang i, så bliver der rettet på en. Så kommer han. Så kommer han. Ja. Det er også skjorten der, med trøjen ud over pulloveren. Det er altså... Oh, det er sgu lidt morfar. Det er helt klart ham. Ja. Det er helt klart ham. Christoffer Pallesen. Ja. Kæmpe nørd. Kæmpe nørd. Juristen. Ja. Ej, hvor er det forfærdeligt. Han er ikke særlig behagelig menneske heller. Nej, Pallesen.